Så er der rotationsartikulering med en lille smule muskelgiteknik for lumbalt facetlæssyndrom, som er med involveret, når der er lumbago. Vi starter først med at leje patienten, og det er meget vigtigt, at patienten ligger på et håndklæde, for så kan vi ikke fordreje patienten på den rigtige måde. Først starter jeg med at trække patienten ud til lejekanten. Jeg flekterer patientens knæ, støtter her på sædet og trækker dem ud til mig. Derefter finder jeg den lumbale sakrale overgang. Vi ved, at L4 ligger ude på Christi Iliaca, og her imellem den lumbale sakrale overgang mærker jeg, når der kommer spænding af ligamentum supraspinale. Når der kommer afstand imellem processus spinosus, L5 og sacrum, stopper jeg og beder patienten om at strække sit næste ben, så det flugter lidt. Herefter går jeg op og tæller op til L1 og TH12 og lægger min finger op langs thorakalhjulet. Lige så snart jeg mærker rotationen af fingrene her, så stopper jeg bevægelsen. Og det foregår ved, at jeg tager ved patientens nederste underarm og trækker den op mod loftet. Der kommer rotationen. Og stabiliserer patienten ved at låse på skulderen. Jeg går ned og får fat i processus transversus L1 af den øverste. Og beder patienten om at trykke sin skulder frem med min hånd. Jeg blokerer med min højre hånd nede ved lænden. Tag en dyb indånding. Og det er patienten ekspirerer, pust ud, skubber ham så langt tilbage og blokerer yderligere for, at L1 transversus ikke roterer med. I yderste stilling her laver jeg 10-15 rytmiske, rolige bevægelser. Herefter går jeg en hvil ned, palperer L2 processus transversus og beder patienten om at spænde sin skulder i min hånd. Når det sker, vil der komme kontraktion af de øverste muskler. Tag en dyb indånding og pust ud af mig. Så bliver jeg ved hele vejen med. Hvis patienten under teknikken kan komme helt ved at ligge, så hvis jeg ikke kan skubbe ham længere tilbage, kan jeg anvende mit knæ som en modstand, og så derved så trykker du knæet op med mig. Og tager en dyb indånding. Og husk at slappe. Teknikken her laves kun i L5.